Vi er på vej mod Lynetten Havn, hvor vi skal ud og besøge Sune og André. Sune og André, de er frivillige i DSRS, altså Dansk Søredningsselskab. Og nu skal vi ud og have en snak med dem om, hvad Dansk Søredningsselskab er, og hvad det er, de laver, hvad de kan tilbyde. Jeg var nok en af de første kunder, Dansk Søredningsselskab havde. Det er ved at være mange år siden. Jeg havde en X79'er, og jeg var på vej for at deltage i Sjælland Rundt. Og sejlede lige så stille fra Brøndby af, og så op mod Helsingør. Der var ikke ret meget vind, og det var rigtig lækkert vejr. Så det gik ganske fornuftigt. Lige nord for Ven, så sker der et eller andet. Jeg aner simpelthen ikke, hvad det er. Roret, det bliver helt løst, og jeg kan ikke regne ud, hvad det er, der er sket. Før efter et stykke tid, så kan jeg simpelthen se, at rorstammen den er knækket på den her X79'er. Hvorfor det er sket, det er stadigvæk en gåde. Umiddelbart sagde forsikringsselskabet, at det var en konstruktionsfejl i selve stålet. Og så var gode råd dyre, fordi nu lå jeg ude midt i Øresund og kunne ikke bevæge mig. Roret det stillede sig bare tværs, så jeg kunne sejle i cirkler. Det var sådan set, hvad den kunne klare. Så måtte jeg jo ringe efter hjælp, og der kom Dansk Søredningsselskab og slæbte mig ind til Helsingør. Det var noget af en sjov tur, fordi båden ville jo gerne dreje ud til den ene side hele tiden, så det tog et stykke tid. Men det var ingen problem. Det var tak for hjælpen, og det var sådan set det. Så det var super arbejde for dem her. Jeg sidder her sammen med Sune og André fra Dansk Søredningsselskab København. Og Dansk Søredningsselskab, hvad er det egentlig for noget? Jamen, Dansk Søredningsselskab er lavet på initiativ af svenskerne, for at det ikke skal være løgn. De har en lang tradition med at have en civil søredningstjeneste. Og de fik flere og flere opkald her på den her side af sundet, altså den vestlige. Og så henvendte de sig i Danmark og spurgte, om ikke vi kunne lave en dansk organisation. Og det fangede man i Helsingør og oprettede den første station. Og så har det bredt sig, sådan at vi kører uafhængigt af det offentlige Danmark, men selvfølgelig samarbejder med dem og får en del af vores opgaver den vej igennem. Og Dansk Søredningsselskab er en række stationer baseret på frivillig arbejde, hvor folk de dukker op, når der er et udkald, og tager en af båden og går ud og hjælper primært løssejlere. Vores opgave er det, vi kalder forebyggende søredning, og det betyder, at vi går på vandet, inden der egentlig er behov for livreddende søredning. Nu siger du frivilligt, det vil sige, at I får overhovedet ikke løn for at stå til rådighed 24 timer i døgnet? Når man kommer ud til en besætning, der har stået derude og frosset og været lidt bekymret for deres 250.000 kroners båd og deres børns liv, og alle de katastrofetanker, der nogle gange går igennem folk, så er der egentlig ret meget belønning i at komme og hjælpe dem. Fordi den taknemmelighed, som vi møder hos dem, vi hjælper, den er ret stor. Og så for os andre, så er det jo rart at få lov til at sejle lidt mere. Så når konen ikke vil ud med vores egen båd, så kan jeg gå ud med denne her. Hvad for nogle opgaver er det så, I typisk kommer ud på? Vi assisterer, som man nævner, primært løssejlere. Selvfølgelig er det meget oplagt af det motorstop, som er måske op mod halvdelen af det, vi assisterer til. Og det gælder både sejlbåde og motorbåde, som i et eller andet forstand ikke selv kan bjerge sig i land.
Så har vi også grundstødninger, udgør også utrolig meget her hos os, i det vi færdes i omkring Saltholm og Sydpynten Amager er et lavvandsområde, som mange overser, hvor langt man reelt skal ud. Og der kan man altså godt blive snydt af forskellige ting dernede. Så grundstødninger og motorstop er nok de primære ting. Så er vi selvfølgelig også ude på andre ting. Det kan være sådan noget som havareret rig, både der er læk og så videre. Men med de to store er det andet. Og det er også det, der ligger i det forebyggende. Jamen det er, at vi prøver at tage tingene før, at det bliver rigtig skidt. Altså et motorstop er jo i sig selv ikke det store problem, hvis du bare ligger og driver rundt derude. Men det kan være rigtig ærgerligt, når du først driver længere ind, eller driver ud i en stor sejlrende, som vi også har nede igennem Øresund. Ja. Så lad os nu sige, at det kunne jo ske. Klan har jo på et tidspunkt haft lidt problemer. Hvis jeg nu havde ringet til jer, hvad havde jeg så stået med en kæmpe stor regning, når I havde hævet mig ind i havn? Nej. Vi sejler på alt. Og i er vi en almennyttig forening. Hvis formålet er at hjælpe sejlere, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvor du er medlem og hvad du gør. Så sejler vi. Det koster ikke noget. Vi opfordrer folk kærligt og venligt at være med til at støtte det, fordi 550 kroner om året for at støtte udbygningen af søredningen, det er en lille post. Ja, drift. Men nej, vi henter alle, uanset. Og det der måske også er værd at tilbyde som kommentar, jamen Dansk Søredningsselskab er en del af det nordiske samarbejde også med Sverige, Norge, Finland og Ålandsøerne faktisk. Så er du medlem her, jamen så er du berettiget til samme hjælp, som du er, hvis du for eksempel er medlem i Norge, hvor de kører et lidt andet takseringssystem, end vi gør her. Okay. Så hvis jeg er medlem her, så er jeg sådan set dækket i stort set næsten hele Norden til at... det er korrekt. Ja. Okay. Vi lægger et link et eller andet sted, hvor vi lige hvor man kan trykke på, og så vil man kunne komme ind på hjemmesiden og få melde sig til. Hvis man så ligger derude og er enten gået på grund eller har motorproblemer, hvordan får man så... Ja, hvad er rådene så? Altså, du tager din VHF, og så kalder du JSC, det gamle SOC, eller Lyngby Radio, om man vil, det er dem, du får fat i. Og så forklarer du dem, hvad problemet er, og så står de for den videre kontakt. Man kan også ringe 112, de formidler også kontakten. Eller også så kan man ringe direkte til den nærmeste station. Vi har nogle flyers ude på mange havne, og man kan finde det på vores hjemmeside, og der kan du finde et direkte nummer til den vagthavende på den pågældende station. Man kan også ringe til vores hovednummer, og så får man så mulighed for at høre en telefonstemme guide der videre til den station, der ligger nærmest. Og så derfra så får du kontakt med en vagthavende, som samler en besætning, som så i de fleste tilfælde vil ringe dig op, lige så snart de er klar. Og så har man en kontakt der. Hvis man ligger et godt sted, eller ligger et sted, hvor man har en god position, så er vi også rigtig glade for, at man kaster anker. Fordi vi skal trods alt lige ned på stationen og ud af havnen. Vores målsætning er at være på vandet inden 20 minutter. Det er lidt optimistisk, men vi prøver. Og derfor så går det altså ikke lang tid, før vi er ude ved folk. Men på den tid kan man nå at drive temmelig langt. Ja. Og så skal man måske også huske bare afstanden hen over vores område. Altså vi dækker til Sydpynten Amager, og der har vi vel en 15-17 sømil ned. Selvom vi sejler relativt hurtigt, jamen, så har vi alligevel noget sejltid for noget derned. Så fra du har ringet til vi er der, kan der godt gå en time. Og på den tid kan din båd godt bevæge sig. Så prøv at forberede dig på også, jamen, hvad er det næste? Altså netop sætte anker, bevare roen ombord, tage varmt tøj på. Lav en kop kaffe. Altså, ofte så bliver folk meget stresset, og kan godt være lidt ud af den. Og sådan nogle ting som at få varmt tøj på, det forekommer jo næppe på sådan en dejlig solskinsdag som i dag, men når man står derude, og bølgerne er der, så er det ikke altid, at folk lægger mærke til det. Spis en Mars-bar, få lidt sukker i kroppen og gør klar. Og så få, det er jo skipperens ansvar, at alle ombord har det godt. Det betyder også, at man lige snakker med dem og siger, ved hvad, nu har vi kontakt med søredningen, og nu er der nogen på vej. Det siger folk er meget beroligende. Hvis man så venter lidt med at opdatere Facebook, så når vi ringer tilbage til dem, hvis de ikke har en VHF,
så er det meget rart, at vi også kan få fat i dem, når vi ringer til det pågældende nummer. Og hvis de har en VHF, så skal de have en siddende ved den. Så når vi kalder dem på kanal 16 og aftaler en arbejdskanal, så svarer de også. Det er en fordel. Det er rart, ja. Hvor mange medlemmer er der i Danmark? Altså, vores medlemstal vokser rigtig, rigtig meget de sidste år her, og vokser fortsat stødt. Og det er fantastisk at være medlem i en forening, hvor vi ser den udvikling i medlemmer. PT, så er vi, uden jeg vil hænges præcis på tallet, men lige omkring 6.000 medlemmer. Og det er et tal, som de sidste år har steget med en rigtig, rigtig stor procentdel. Det går stærkt. Det går rigtig stærkt. Og det hænger sammen med kendskabet til at blive større. Vi løser flere opgaver, og vi får flere stationer. Og det er rigtig spændende at se den udvikling, som DSAS er igennem nu her. Både blandt sejlerne, når vi bliver nævnt rundt omkring, jamen, hvad er det, de har oplevet med os, og hvad er den feedback, vi også får. Så det er med til, at vi også kan ekspandere og fordække alle de indre danske farvande. Så medlemskaber er den stabile indtægt til sådan en organisation som vores. Ja, det er jo også det, der er grundlaget for udviklingen. Altså det er sjældent, synes jeg, at vi har hentet en person eller assisteret, uden at de melder sig ind bagefter. Folk plejer at være meget, meget glade. Ja. Det giver næsten sig selv. Oplever I, der er mange danske sejlere, der ikke kender til jer? Ja, desværre. Vi vil jo gerne op til et niveau, hvor når man kører en ny båd, så bliver man samtidig introduceret for Dansk Søredningsselskab, så man ligesom er dækket ind undervejs. Da jeg købte min første båd, der gik jeg ud og søgte på hvad gør jeg, når jeg eventuelt står med en motor, jeg ikke kender. Og så fandt jeg Dansk Søredningsselskab, og dagen efter meldte jeg mig ind. Og så kunne jeg sejle min båd fra Korsør til København. Med den fornemmelse af, at jeg havde noget i bagagen, hvis det gik galt. Det er essentielt, at man ved, hvad man skal gøre, når man bliver stresset. Og det gør man altså rigtig hurtigt, når man føler, at bunden kommer tæt på. Ja, for det leder også lidt hen til det der, det koster jo 550 om året at være medlem. Men hvad bliver de penge brugt til? Primært så bliver pengene brugt til drift af stationer og vedligehold til udstyr. Der er en ansat i organisationen, som sørger for, at alt ligesom økonomi og alting bliver vedligeholdt og servicerer stationerne. Ellers så er alt arbejde på frivillig basis. Så stort set alle pengene bliver brugt til drift af vores stationer. Det vil sige indkøb af ny materiel. Brændstof er en tung post. Vores både sejler meget, og det koster selvfølgelig på materielsiden, at det bliver slidt, men også at vi bruger en del brændstof. Så pengene de bliver brugt primært til drift af stationerne. Selvfølgelig deltager vi også i nogle messer og så videre for at fremskynde vores tilgang, eller brugernes tilgang til DSAS. Men primært del er drift. Du sagde på et tidspunkt noget forholdsvis klogt, at I vil egentlig hellere have, at folk de ringer i starten, altså inden med et lille problem. Det kunne fx være motorstop, eller en let grundstødning, eller et eller andet, der gør, at de har svært ved at komme i havn, frem for noget, der udvikler sig til rent faktisk noget livstruende. Der er jo to ting i det, du siger der. Mange ting er nemt at løse hurtigt i den her proces, og det er jo det, vi ligger i det her med forebyggende søredning. Altså jo hurtigere vi kan komme afsted, jo nemmere er opgaven ofte. De står ikke lige så godt fast på grund, de er måske ikke drevet ind på grund, hvis det er en motorstop, og så videre. Så derfor så er det meget nemmere at løse opgaven, og det har ikke været så ubehageligt for folk. Og derfor så er det bare genialt at komme ud så hurtigt som muligt. Så er der nogen, som har den der, så står vi også bagefter med at sige, jamen, hvad nu hvis vi selv har fået det løst? Vi bliver sgu ikke sure over, at vi bliver aflyst igen. Tværtimod, så vender vi om, sejler hjem igen og gør klar til næste opgave. Nogle gange vælger vi alligevel at sejle hen til båden, hvis det er et andet, hvor vi sådan tænker, jamen det har været lidt mere tungt, end det måske lige kunne have været. Jamen så fortsætter vi turen ned og lige spørger, jamen er I okay oven på den her grundstødning eller et eller andet, og lige sikre os, hvordan det er. Men vi vil hellere ud en gang for meget i god tid, end vi gider ligge og vente. Alting er også nemmere i dagslys. Vi oplever relativt ofte, at der er mange, der ringer efter, når det begynder at blive mørkt. Og det er nok, fordi der begynder det ikke at være så spændende at ligge derude mere.
Men igen, jamen, det er meget nemmere for os at finde dem, når det er lyst. Og oplevelsen i at ligge i en båd, som ikke kan sejle, er også rarere i dagslys, end det er i mørke. Så for guds skyld, kom derud og ring til os lige så snart der er. Det ligger i hele landet, altså hele Danmark. Nej, vi er ved at udbygge vores netværk, men der er nogle huller rundt omkring. Ja. Vi har en primær interesse at dække de indre danske farvande først, og vi er godt på vej. Vi ligger med det 11 stationer, vi har aktive nu, og vi fylder godt ud i de indre danske farvande. Det kan også være, at nogle stationer er lidt længere sejlafstand, end det måske altid lige er planlagt, men vi har en udrulningsplan for, hvordan vi får de indre danske farvande dækket så hårdt som overhovedet muligt. Men de primære interesseområder har været at få de steder ind, hvor der er mange sejlere. Så samarbejder vi også med andre frivillige redningsorganisationer, blandt andet Nordfalken i Aarhusbugten, hvor der aldrig er nogen sure miner, hvis det er nogen af hinandens medlemmer, at vi hjælper. Hvad der aldrig er, selvom vi også hjælper medlemmer, eller folk, der ikke er medlem, så tager vi også det. Man kan sige, at det hele taget, der er et rigtig godt samarbejde de forskellige aktører imellem. Altså, der er ikke nogen faggrænser, så Søværnet bistår gerne også, ligesom vi gerne bistår dem. Marinehjemmeværnet samarbejder vi rigtig godt med. Svenskerne, specielt her i Øresund, hvor vi ligger så tæt, har vi et fuldstændig gnidningsløst samarbejde med. Det betyder, at vi, hvis vi for eksempel har svært ved at få en grundstøder af grunden, så har de altså nogle større både og kan komme derud, og hvis vi vurderer, at situationen altså, er ubehagelig, og den kan eskalere, jamen, så lige pludselig så ligger der 2 både på siden af havaristen, i stedet for bare 1. Så på den måde så har vi et fantastisk samarbejde, og så vidt jeg ved, så er det sådan på verdensplan ret unikt, at 2 individuelle nationer samarbejder så gnidningsløst. Mm. Og der er også det at Svensk Udredning er en kæmpe organisation, som har eksisteret mange år, og vi kan også deltage i deres øvelser og så videre, hvad vi også gør i stort omfang her fra Østersøstationerne her, eller Øresundsstationerne, hvor vi kører nogle store øvelsesprogrammer med dem, og det gør det bare sjovere, at vi kan måske være 10 både om en øvelse, i stedet for at vi kunne være også Helsingør, og så var vi og Køge, og så var vi 3 både, ikke? Altså der kan vi bare få lavet nogle større gode scenarier, når vi øver på tværs af sundet. Plus det er dem, vi møder derude, og jo bedre vi kender hinanden, jo bedre kan vi løse opgaven. Vi sidder nede i jeres forholdsvis store og veludstyrede rib. Hvad er det for nogle, hvad kan den her? Hvad er det for nogle opgaver, den kan, altså hvor store opgaver kan I klare med den her? Vores tidligere båd var markant mindre, og den slæbte ved den første opgave, jeg assisterede med, 48 tons. Så jeg vil sige, at denne her båd, vi har ikke rigtig fundet grænserne for, hvad den kan endnu. Vi kan ikke tage en 12x12 meter cementpram i hård strøm. Det er prøvet. Det virkede ikke. Vi kunne holde den ude af skibsruten, så at den ikke havarerede en større tanker på vej gennem Øresund, men vi kunne ikke slæbe den ind. Men altså, jeg vil sige, alt hvad der sådan normalt færdes derude sådan inden for lystfartøjer, altså jeg har hentet hvad skal man sige, fiskekutter, som er bygget om til både, som altså ikke er det mest aerodynamiske i vandet, og som er tunge uden problemer. 50-60 fods motorbåd og sejlbåd, ikke noget problem. Det er en som selv siger, en rimelig stor rib, altså det er en 8 meter humper som bygger til professionel brug. Vi har rimelig med maskinkraft bagpå, og en båd, der er bygget til offshore sejlads, så vi kan, ja, jeg tror båden den, vi bliver søsyge før båden den stopper. Vi kan sejle i alt slags vejr. Selvfølgelig, hvis der er meget is, så kan det godt være, at vi er lidt forsigtige med glasfiberen, men der er ikke bølger, vi ikke kan sejle i. Ikke her. Så det er en ny båd, sige, hvorfor skiftede I den så ud? Vi sejler jo også der, hvor fornuftige mennesker bliver hjemme, når der er behov for det. Og en af vores besætninger var så uheldig med den tidligere båd, at en bølge simpelthen rev båden fra hinanden. Og det er derfor, vi har opgraderet til en klasse, der er så seriøs, så det kommer ikke til at ske igen. Ligesom den her båd havde vi tårn på den gamle.
Og da pontonen blev flået helt fri af glasfiberen, så var det egentlig bare tårnet, der stoppede pontonen i at ramme besætningen. Det er vi ret glade for. Ja. Og det viser igen det gode samarbejde, fordi der gik ikke mange minutter før både lufthavnen, de har en redningsbåd, og den svenske søredning var på vej ud for at hjælpe besætningen. Og alle kom sikkert hjem, men båden var totalt havereret. Ja. Og det er jo part of the game, altså en båd, der har sejlet en del på det tidspunkt, og ja, vi sejler jo også, som der er nogen, der siger, har I prøvet at gå på grund? Ja, det har vi, fordi vi sejler ligesom nogle gange der, hvor man ikke burde sejle, fordi vi er nødt til det, fordi der ligger nogen derinde. Ja. Vi er meget forsigtige, og når det er nødvendigt, så kaster vi anker lidt længere ude, og så går vi ind til havaristen, hvis det er muligt. Vores dragter kan jo tåle det. Men altså, når man selv ved lav fart, når man rammer en sten, så bliver man altså kastet rundt i båden, og det er jo heldigvis noget af det, vi sjældent ser, at folk er kommet decideret til skade. Jeg har set nogle enkelte, der har skåret sig på knust glas og den slags, når vi er kommet derud. Vi har også den helt store førstehjælpskasse med. Men den der oplevelse, og det kan jeg jo så sige på egen erfaring efter, at denne her, den er stoppet brat. Det er meget ubehageligt, og man bliver meget chokeret selv når vi har en mand siddende ude i stævnen som udkig, og som sidder og kigger ned i vandet, eller vi har vores bådshag i vandet for at ligesom lodde dybden, når ekkoloddet siger, at nu er der ikke mere vand. Og vi kører plus 20 cm eller ja, så kører vi motorerne helt op i overfladen, så vi næsten ikke har noget styrekraft, og så glider vi forsigtigt ind til folk for at gøre afstanden så kort som muligt. Vi skal jo have en dialog med havaristen. De både vi vælger ikke at røre, det er der, hvor vi vurderer, at hvis vi trækker den fri af grunden, så kommer der så meget vand ind, at vi ikke kan hjælpe dem længere. Altså det er jo førstehjælpens første bud, standsulykken. Så nytter det ikke noget, at vi tager en båd med et stort hul i bunden og trækker dem ud på dybt vand. Det har vi ikke lyst til. En af de ting, vi bedst kan lide, når vi kommer ud til folk, selv en dag som i dag, der var en 2-3 småbåde ude for Lynetten og en 5-6 stykker op ved Skovs Hoved. Vi er den hvide sejlbåd cirka 28 meter, eller 28 fod, og vi har kun storen op, og vi ligger her og brug for hjælp. Så kan vi altså nå en 10-12 forskellige både på lige omkring positionen, for at vi får fat i den rigtige. Så hvis man har nogle signalflag eller et bordplade, eller hvad ved jeg, og smide den i masten, eller på en motorbåd, og hænge duen ud over borer eller lignende, for at gøre opmærksom på sig selv. Sætte en jakke på en bådshag og stå og vifte med den, så er det altså, vi kommer lidt hurtigere hen til dem, vi kan finde. Og hvis vi har en omtrent position, det kan godt være, at vi kan finde positionen på millimeters nøjagtighed, men folk de driver jo, og hvis de ikke er i nærheden, og vi ikke kan få fat i dem, fordi de ikke har deres telefon tæt, eller deres VHF, så sådan et eller andet til at synliggøre sin båd, det er altså det er rigtig god selvhjælp. Så er der de her ting med mad og drikke, så man har lidt blodsukker ombord, eller indenbords. Bliv ved radioen, hold kommunikationen, sørg for, at besætningen har redningsvest på. Det er sådan en grotesk lille ting, men når man har ringet efter en redningsbåd, og man ikke tager sin redningsvest på, så er der nogle klokker, der burde ringe. Så er der sæt en god position ud i kortet og hold øje med, hvordan du driver, hvor stærkt det går. Hvis ikke din GPS fortæller dig, at du gør fart over grunden, hvis du har motorhavari selvfølgelig, så plot den, og så giv os en idé om, hvor du driver hen af. Vejrforhold i området, eventuelt til skadekomster. Hvis vi skal have noget ekstra førstehjælpsudstyr med, så vil vi gerne vide det. Eller hvis vi vurderer, at det her det er for voldsomt, du skal airliftes, så skal vi vide det så hurtigt som muligt, så vi kan hjælpe dig bedst muligt. Når vi kommer op til dig, vi er en gummibåd, vi er faktisk en stor flydende fender, og vi passer også på, at du ikke skal polere lidt mere næste år. Så vi prøver at være forsigtige med din båd, men fender, de har det bare med at gøre det hele lidt besværligt. Sørg for, at du har dine trosser klar. Vi bruger vores egne trosser, når vi slæber. Vi bruger vores egne trosser, når vi fortøjer dig til siden og lægger dig ind i havnen. Men sørg for, at du har dine egne trosser, når vi kommer i havn. Det er en ting, som jeg har erfaring med cirka 80% af tiden. Når man først er fortøjet til en redningsbåd, så tænker man ikke over den slags mere. Det er der, hvor vi skal have fenderne på. Det er der, hvor vi skal have trosserne klar.
og så aftale på båden, hvem der gør hvad. Det er ofte skipperen, som er den erfarne sømand ombord, eller sejler, og han bruger sin tid på at kommunikere med os på radioen eller telefonen. Han fører plottet på kortet eller på GPS'en. Det er også ham, der skal op og række trosser til og bjerge anker og så videre. Det er rigtig, rigtig fedt, og det er god sømandskab at få udstukket de her opgaver til noget af besætningen på vejen ind, eller når vi er på vej derud. I har alligevel tiden til det. Hvis I selv kunne komme ind, så havde I gjort det. Og det er sådan nogle små ting, som man kan gøre for at hjælpe sig selv, og for at gøre vores arbejde nemmere. Det sætter vi altså rigtig meget pris på. Når vi kommer ud, så har vi jo sådan en positiv tilgang til det hele, fordi det skal lykkes. Og det er det, vi er der for. Det er også det, I er der for. Der er ikke nogen, der bliver hængt ud. Vi nævner ikke nogen bådnavne, vi nævner ikke nogen personer, så man skal ikke være pinligt berørt. Jeg har hentet erfarne professionelle kapsejlere, der er gået på grund nede ved Aflads Hage, fordi de plejer at sejle en båd med en stor køl, og så er de meget opmærksomme, og pludselig så planer de og stikker ikke mere end 20-30 cm. Vi fortæller altså ikke dine sejlerkammerater, hvem det er, der er blevet jordejer eller har fået en jordlod derude på Øresund. Så ring til os, vi kommer meget gerne på vandet. Det er ikke til besvær. Og jeg håber faktisk ikke, vi ses derude. Men hvis vi gør, så sig til. Så kommer vi.